Ja, lige præcis. Så siger du, hej. Hej, jeg hedder Alex, og jeg bor i Baburam. Jeg er 31. Jeg skal vise dig, når jeg bor. Jeg bor alene, uden morfar. Jeg vil skal op, det gør jeg selv. Og jeg bestemmer, jeg skal på knæ fra bostad, det skal jeg bestemme. Jeg bestemmer her. Hvad med de der gamle mennesker herude? Kender du også dem? Ja, det gør jeg. Det er søde. Andre mine mennesker er søde. Det er bare det gamle. Når man møder dem, så er de altid søde, rare og smilende, det må man sige. Det giver et eller andet i en ved, at det ikke kun er i gåsøjne, de her ældre mennesker for eksempel her, ikke? At den her blanding af forskellige aldre, og vi er forskellige også mennesker, det kan jeg godt lide. Det er stuen. Så har vi køkkenet. Jeg har faktisk kondi, og så har jeg øl til aften. Han hedder Gustav. Gustav, han er min største fan. Ja, så fedt er det. Jeg bor her. Jeg er så glad, jeg bor her. Det er min badeværelse. Jeg har tandpasta, og så har jeg parfume. Jeg bruger det her. Og det minder parfume. Og gå i byen, skal man altid parfume på og pænt tøj. Så scorer man måske en pige? Ja, ja, ja. Omkring 5 stykker piger. Vi hilser på hinanden, og vi smiler, ikke? Vi ved godt, når vi kommer fra samme sted. Ja, ja, ja. Jeg er venner med alle. Mine venner kommer hjemme hos mig. Og vi hygger sammen og spiser aftensmad sammen. Jeg har ikke haft en dag, hvor jeg har fortrudt, at jeg flyttede hertil. Der er mange, der siger, at du er glad for at bo der. Ja, det er jeg. Jeg roser stedet, hvor jeg bor. Jeg plejer at gå en tur hver aften. Møder du mange mennesker? Ja, det gør jeg. Det er ret fedt. I starten var jeg jo nok lidt skeptisk over det, ikke? Men Det blev manet i jorden, ikke? For det har kun været positivt. Ja. Når man har prøvet det her, hvor at det er så blandet, så kunne jeg ikke tænke mig at kun bo i et område, hvor det kun var ældreboliger. Det er super godt. Ja, skål. Og tak for i dag.